Dinesen. Godmorgen, Dinesen. Hvordan står det til hos dig i Odense? Jeg mærker stille kulderet tage fat i mig. Det har det gjort et par dage nu, men det er ligesom om, at hvor jeg godt kunne tænke mig, at nu skal det stoppe med at have fat, så er det ligesom om, det bare har bidt sig lidt mere fast. Ja. Hvad med dig? Jamen, det oplever jeg også. Jeg oplever sådan en dobbelthed af på den ene side at være påvirket af, at der har været det her dystre billede, trusselsbillede og de mange opsigelser. Og så på den anden side sådan også håbefuld i forhold til fremtiden og de muligheder, som den her krise også tilbyder. Så jeg oplever at svinge. Det er måske ikke sådan et spørgsmål om en god eller en dårlig dag, men et spørgsmål om sådan gode og mindre gode øjeblikke. Så jeg havde sådan lidt... kan også mærke, at det bider sig fast, Michael. Ja, jeg havde sådan lidt en sjov oplevelse i går, fordi at jeg kan godt have den her oplevelse af, at når jeg så kommer ud og er sammen med nogen, eksempelvis jeg var nede og kører min søn i går, og så bagefter så bliver jeg sådan, så det er jo rigtig rart, ikke? Og det er fedt at være i kontakt, men så ligesom om, så falder jeg lidt bagefter, eller jeg var ude og holde et, eller ikke ude, men holde sådan et online foredrag, hvor man var i kontakt med en masse mennesker, det føles fedt, og det er rart, og så bagefter så er det ligesom om, at man falder lige en tak mere end inden, når man nu har fået lidt det, man længes efter, ikke? Så kommer der lige det der, bagefter. Så det er, du har ret, det er sådan en vekselvirkning op og ned sådan hele tiden. Jeg oplever også, at lederne, jeg taler med, de er afmattede. Altså de fortæller sådan bogstaveligt talt, at de er mere trætte om aftenen. Ja. At det er vanskeligere at hænge sammen nu, end det var sådan i den mere akutte fase. Så jeg tror, at det er noget, vi skal se på som værende helt normalt igen i en meget unormal situation. Ja. Ja, snakket med Dansk Sygeplejeråd, skulle lave et interview til dem, hvor vi også snakker om det her med, men jeg tror, det er ret vigtigt, at vi forstår, at når vi er, hvor vi er i dag, så er man presset på arbejdspladsen, men lige når man træner døren derhjemme, så er man stadigvæk presset, for alt er nyt. Det er jo mere eller mindre kun, når vi sover, at der er noget, der er, som det var før, og så bliver vores hjerne jo bare træt, det siger næsten sig selv. Så det med, vi lige... Søvnen kan være en flugt for det hele, ikke? Det der midlertidige helle og pausen, og det er så vigtigt, at vi får vores søvn. Så der er pres på. Der er pres på, og derfor så synes jeg også, at det er lidt interessant, hvis vi nu kigger på Europas bedste offentlige arbejdsplads, JAK, og kigger på, at de har jo gjort det godt før krisen. Hvordan ser det så ud, hvis en krise kommer? Det har jeg snakket med Ann-Christina om, så prøv lige at se her. Hej Ann-Christina, velkommen til kaffemødet. Tusind tak. Det er mig, der siger tak. Tusind tak, fordi du vil være med. Det sætter jeg stor pris på. Kan du ikke kort for alle de her søde mennesker, der ser med, lige fortælle JAK, som du er leder for. Hvad er det for en størrelse? Jamen, JAK er et jobaktivitets- og kompetencecenter i Gentofte Kommune inden for handicap- og psykiatriområdet, som servicerer 400 borgere om dagen og har ca. 100 medarbejdere ansat. Så det er sådan en kæmpe organisation med 19 afdelinger på 12 matrikler osv. osv. Vi har sådan en bred palette af tilbud til borgere inden for handicap og psykiatri. Mm. Og det, der gør jer lidt specielle, og nok også en af grundene til, at I har vundet de her bedste arbejdsplads i både Europa og i Danmark, det er jo nok, at I har sådan et koncept, der hedder 90% ledelsesløs. Ja. Hvad er det? Jamen i virkeligheden bygger det på sådan en grundlæggende tro på, at vi alle sammen skaber bedst og bedst til borgerne, når der ikke er nogen, der bruger ledelsesmagten eller ledelsesretten, men at vi møder hinanden med tillid og sætter os om bordet sammen og beslutter sammen. Mm. Og det betyder, at det er medarbejderne, der ansætter deres egne kollegaer, og det er medarbejderne, der lønforhandler deres egen løn, og det er medarbejderne, som har lavet strategien osv. Fordi vi simpelthen grundlæggende tror på, at det er medarbejderne, der sidder med guld. Mm. Det er dem, der er tættest på borgerne, og det er deres succes, vi skal gå efter. Og det er jo sådan en vekselvirkning, for det er også rigtig vigtigt at sige. Det er jo også den måde, som medarbejderne så indtager det rum, som vi sammen har skabt, og alt det vilde, der sker bagefter. Ikke? Så ja. Okay. Se, så får jeg jo sådan straks sådan en tanke, der hedder, at når man snakker krisetider, så kan man godt, og det gør vi jo lige nu, så kan man jo godt kigge sådan lidt i retningen af ledelsesevolutionen, som siger, at ledelse det er at sætte retning, fjerne udefra kommende trusler, sikre intern ro, så man kan egentlig godt lide sådan en forholdsvis markant profil, der siger, at det er det her, vi gør lige nu. Ja. Har I det rigtig skidt her i krisen så? Nej, vi har det rigtig godt.
Altså, eller vi prøver så godt vi overhovedet kan at komme igennem det her sammen. I virkeligheden er det jo at blive i hele den her jargon med at samskabe, men der er brug for mega tydelig kommunikation. Der er brug for personlige relationer, og der er også brug for nogen, der sætter sig op i cockpittet og siger, det vi ved nu, det er det her. Det vi forventer, det er det her. Vær super, super tydelig på kommunikationen og lave en beredskabsplan, men altid lave en dialog med medarbejderne. Så er der nogen, der går ind, jeg kan det, og hvem kan, og hvordan kan vi gøre det bedst. Aldrig hold op med at have dialogen, som i virkeligheden er hele det, jeg er båret af. Så jeg synes at faktisk, at vi lever lige nu rigtig meget af vores, altså, af vores psykiske arbejdsmiljø. Det er det, der bærer os igennem det i krisen. Okay. Hvordan gør du det praksis? Altså, står du tidligt op hver morgen og forbereder, hvad skal jeg kommunikere i dag, eller hvad gør du? Jamen, helt konkret ja. Altså, man kan sige, at vi er super optaget af, at der er personlig kommunikation. Altså, det værste, jeg tror, man kan gøre som leder lige nu, det er at spamme med en masse mails med informationer. Altså, uden at der er noget personligt bag, uden at man kan mærke den her menneske bag i virkeligheden. Jeg tror, vi har jo alle sammen brug for at mærke, at der er mennesker omkring os lige nu. Så vi er mega optaget af den menneskelige og personlige kommunikation, selvom det er klare og tydelige og ofte lidt kritiske budskaber. Så vi har gjort forskellige ting. Blandt andet har vi gjort det, at hver eneste dag efter det der virtuelle ledermøde, så sender vi en video ud med mig, som maks varer 2 minutter med klare budskaber. Men også med sådan, I ved, lidt smil i øjet og altså så lidt prøv at passe på hinanden, og vi kommer igennem det sammen, og der er ingen dumme spørgsmål. Og, altså ligesom prøve at tale ud af den her skærm på en eller anden måde. Og så har vi gjort det, at vi har oprettet en lukket Facebook-gruppe, igen for at understøtte det her sociale, at vi har hinanden, og det er ikke en ledelsesplatform, og det er helt med vilje. Så den er fyldt med fis og ballade, som vi har brug for, som meget karakteriserer jak. Og så synes jeg, det gælder rigtig meget om at gøre noget ekstra. Altså hver mand, der laver vi en goodie bag, som jeg er ude at handle tilbud, og vi har jo ikke så mange penge i kommunen, men vi prøver at gøre det så godt, vi kan. Og med et personligt brev og sige, prøv at høre, i hverdagens helte, det er jer, der står og varetager særlig kritiske funktioner lige nu. Vi er lige her og hæb og så videre, ikke? Gør du det til 100 medarbejdere? Nej, det gør jeg til dem, som man kan kalde det. Vi arbejder på forskellige niveauer. Lige nu er der nogen, der sidder hjemme og kan varetage nogle opgaver hjemmefra, fjernundervisning og morgensang på computeren med eleverne fra vores SDU osv. Og så har vi nogen, som konkret er sammen med borgerne. Og dem, der konkret er sammen med borgerne, det vil sige sådan, i yderste led, de modtager den her goodie bag. Okay, det er noget af en opgave. Ja, men det er en dejlig opgave. Og den er også, vi får mega god tilbagemelding på den, og det gør vi jo også på videoerne. Det er jo bare en måde at klappe på skuldrene. Altså at sige, det her det er vigtigt, og vi ser jer, og vi gør, hvad vi kan. Og så sidder jeg jo sådan og lytter og tænker, det lyder dejligt, det lyder rart. Men så tænker jeg også, der må også være noget, som er svært. Ja, og det er der også. Altså jeg tror, det der både er svært for os ledere lige nu, og det der er svært for medarbejderne, det er det, vi ikke ved. Altså jeg har lige i dag i den her video, som jeg sender ud til alle, det er, hvad nu hvis? Altså prøv at samle og lægge op til, alle kan spørge om, hvad nu hvis? Hvad nu hvis de får corona over i bofællesskaberne? Hvad kommer det til at betyde for os? Hvad nu, hvis et medarbejder kommer i karantæne? Hvad så, hvis jeg har været sammen med dem? Altså, den her uvished, både i forhold til tidsperspektivet og i forhold til volumen af corona, det er klart et vilkår, og vi prøver bare at være så tydelige på, at der ikke er nogen dumme spørgsmål. Men der er mange spørgsmål. Altså, navnlig for de nærmeste ledere, som jo er dem, som medarbejderne først og fremmest henvender sig til. Jeg tror, jeg snakkede med en af lederne, altså, han sagde, at han havde haft 22 telefonopkald og havde gang i 15 sms-tråde. Ja. Og det er ikke fordi, vi har medarbejdere, som bare spørger og spørger, men fordi der er rigtig mange følelser lige nu og mange tanker. Så det er også noget med ligesom at åbne op for det. Ja, og lige den vil jeg gerne lige samle op på. 22 opkald og 15 tråde, det er meget. Det er noget. Ja, det er noget ja. over i min ja. Lille, fordi ja. Et opkald er jo som regel, inkluderer også nogle svar, nogle holdninger, noget forståelse, noget. Ja. Hvordan sikrer I hos jer, at de her ledere, som jo så ikke er ledere, men det gør de jo så lige nu i en eller anden grad. Ja. Hvordan sikrer I, at de ikke går trætte, bliver mentaltrætte i den her? Jamen, altså faktisk så, altså vi har jo været så heldige at få noget ledersparing af Louise Dinesen, og det hjælper os rigtig meget til simpelthen at få, hvordan indtager vi det her rum, og hvad gør vi, og hvordan passer vi også på hinanden. Og det er jo simpelthen noget med, at det kan godt være på sigt, at vi skal have hinandens telefoner lidt, eller at det er okay at gå fra telefonen, eller
prøver at tale ind i den her sådan robusthed på den lange bane, som vi simpelthen er nødt til at have. Og så vil jeg sige, altså noget, der virkelig kitter os sammen, det er jo også ledergruppens sociale netværk, ikke? Mm. Altså vi har rimelig meget, altså vi er simpelthen nødt til at have noget humor og noget selvironi, og altså vi er også nødt til at et ledermøde over Skype skal også generere noget energi. Det skal jo noget, man glæder sig til på en eller anden måde. Ikke? Lave pis med, nu har du den samme skjort på igen, og altså, hvad så? Du skal kunne have briller på i dag. Og, altså ja. På en eller anden måde gør et eller andet i det rum, så vi ikke bare sidder, så skal vi dagsorden 1 og dagsorden 2. Det er der ikke nogen, der får energi af. Så nej. Vi optager den energi, vi kan generere sammen også. Nogen vil jo kalde det spildtid. Ja, jeg synes jo, det er lige omvendt. Det gør, at vi kan leve meget længere på literen, og det er virkelig også det, jeg lever af. Det er vores humor og vores glimt i øjet, som fylder rigtig, rigtig meget i relationerne. Mm. Og det gør, at altså, det er simpelthen så vildt, så mange, der har sagt, hvad kan jeg bruge, og hvor har du brug for mig, og jeg kan der, og må vi bage en kage til vores kollega og stille ud foran botilbud, når de her er på arbejde, og du ringer bare, jeg er 24/7. Jeg tror, den her humor, som også føles ad lidt med en sårbarhed. Altså, jeg prøver at sætte mig selv rigtig meget i spil. Det er ret nemt, for jeg tosser rimelig meget rundt. Det er ikke sådan, jeg skal øve mig i. Men det gør, at der bliver plads til at byde ind på alle mulige måder at opleve. Ja. Hvis en hold, mit hold, ikke? Mit hold. Så dynamikken i ledergruppen er sådan forholdsvis hjertevarm. Er det sådan at forstå og sjov og let? Ja, for søren. Altså helt klart, og hvis der har været et møde, hvor den ikke var det, så vender vi tilbage til det og siger, det var et lidt svært møde sidst, hvad skete der, vi flade, eller hvad var det, og prøver ligesom at gå ind og besøge det igen. Ja. Og vi har faktisk lige inviteret Louise Dinesen til ledersparring på mandag, fordi vi har brug for nogle perspektiver på nogle handlemuligheder, som vi kan næsten ikke se skoven for bare træer nogle gange. Mm. Hvordan handler vi ind i det her, en fremtid vi ikke kender, men har også rigtig meget lyst til at give vores medarbejdere ro i maven. Ja. Altså, hvordan gør vi egentlig? Hvad gør en klog? Og det har vi simpelthen brug for noget hjælp til. Ja. Og det er jo synes, det er mega fedt at have en ledergruppe, der er meget sådan, det vil vi gerne have hjælp til. Vi kan godt prøve at tænke noget og gøre noget, men erkende det, som man tror, der ikke kan komme nogen at spejle på en fed måde, og vi kan blive klogere. Ja, for hvad er det, når man kalder en erhvervscoach, erhvervspsykolog eller en ekstern ind, hvad er det så, man egentlig får? Jamen, jeg synes, man får nogle konkrete handlemuligheder og perspektiver, som vi ikke lige selv havde set. Altså, jeg synes, at man bliver tilbudt et nyt tankesæt, faktisk. Altså, man kunne jo også, det der er vigtigt nu, er at gøre sådan, eller være opmærksom på det, der vil røre sig, er sådan. Og det klæder os helt vildt meget på til at handle mere sikkert i det her rum, vi står i lige nu, oplever jeg. Og man tænker, gud ja, selvfølgelig, hvorfor har vi ikke tænkt på det? Og det er ikke fordi, jeg synes, at der er sindssygt god energi i ledergruppen, og vi er gode til at tænke sammen. Men det at få en udefra, som ikke er en del af gruppen, til at tænke med, det synes jeg er mega fedt. Ja. Det giver rigtig meget. Bruger I eksterne også til individuel sparring, altså som egentlig 22 samtaler og 15 tråde, igen det der med, hvordan får jeg lige luft? Ja, altså alt efter behovet. Det har vi gjort. Nogle behov, så er der en, der har fået ledersparring på noget, og så har vi fået fælles ledersparring osv. Det er sådan lidt forskelligt, men det har været rigtig, rigtig vigtigt for os. Og vi elsker det. men det er et værktøj, I trækker på i... Ja, for søren. Ja. Vi er lige gået i gang med at skal samarbejde sammen med Agroer, som giver os ledersparring hen i det her mål. Hen imod det 90% ledelsesløs, og hvordan kvalificerer vi det, og bliver bedre til det og sådan noget. Det er... Jamen, jeg synes, at jeg føler mig så privilegeret, at der er nogen, der gør det. Altså, jeg synes, at det er lige spændende. Ja. Ja. Jeg skal også bede dig om at gøre noget for mig og dem, der ser med. Ja. Jeg skal bede dig om, og når du tænker på den her tid, vi er i lige nu, så kunne jeg godt tænke mig, at du prøvede at finde to livsnødvendige råd frem. Altså råd, som virkelig gør en forskel til dem, der sidder derude og leder deres virksomhed. Den behøver jo ikke at være offentlig, den kan jo også være privat. Hvad er vigtigt, vigtigt lige nu? Jamen, jeg synes, det ene er personlig kommunikation. Altså, jeg kan ikke sige det tydeligt nok. Opruste på kommunikationen. Altså, at have en person bag. Altså, folk har mange spørgsmål i kriser, og det sætter sig i maven og angsten, og du skal simpelthen
tilbyde så meget dialog og kommunikation som overhovedet muligt. Altså åbne op og invitere. Vi holder jo også åbne ledermøder, hvor alle kan komme med på Skype osv. Altså det er helt med vilje, at der er ingen dumme spørgsmål. Og så være super tydelig på, det vi ved, det ved I også. Altså lad være at holde nogle informationer, det får vi at vide senere. Eller, altså jeg oplever, at det skaber rigtig meget usikkerhed og angst, hvis ledelsen sidder med nogle informationer, de ikke vil give. Og det andet, som jeg synes er sindssygt vigtigt, det er, altså vis din egen sårbarhed. Altså vær åben omkring, der er ikke nogen af os, der har prøvet det her før. Vi gør det så godt, vi kan. Og lad os tænke sammen. Altså prøv virkelig at invitere til den her dialog hele tiden. Og det oplever jeg, det styrker os. Ja. Hvad er det, det giver, at du stiller dig sårbart til rådighed? Hvad giver det organisationen? Det er jo en antagelse, men jeg oplever, at det giver mod til at spørge og tænke med, og også sige, jamen altså, det kan være, at jeg kan hjælpe så, eller kunne man gøre sådan her. Altså i virkeligheden tror jeg, at det frigiver noget energi til at tænke, når man ikke sætter sig og siger, jeg ved, hvordan det skal være, det kommer til at være sådan og sådan og sådan. Så kan man jo egentlig lukke ned. Man kan også vælge at sige, vi har ikke prøvet det her før, vi prøver så godt, vi kan tænke med. Altså, og det oplever jeg, at der er rigtig, rigtig mange fra jagt, der gør. Altså, at alle tænker, hvordan kunne vi gøre, ville det være smartere at gøre sådan, og hvis det skal virke for os, er vi nødt til at være to på vagt. Og sådan meget konkrete ting, som i virkeligheden alt sammen understøtter det psykiske arbejdsmiljø på alle mulige måder. Så når du siger, at her i krisetiden, så lever I nok rigtig meget jagts kultur. Ja, så, det bærer simpelthen igennem det. Ja, det bærer igennem det. Så bliver det naturligt for mig lige at prøve at spørge, når vi kommer på den anden side af krisen, og det er jo selvfølgelig, du må gætte dig frem nu, men når vi kommer på den anden side af krisen, har jagt så forandret sig? Er det blevet et andet? Ja, det tror jeg. Altså jeg tror, at jagt og verden omkring os har forandret sig. Og jeg tror faktisk, vi tager en masse gode ting med os. Jeg tror, at vi har lært at kommunikere på nye platforme, på nye måder. Jeg kan se, at vi får nedbrudt nogle barrierer i forhold til samarbejde, som tidligere har været sådan, åh, er det nu smart? Og hvor folk vender tilbage og siger, det har været en mega fed arbejdsdag. Altså jeg har arbejdet sammen med dem og dem. Det prøvede vi ikke, men det har været sindssygt fedt. Så i virkeligheden tror jeg også, at vi tager en masse positive ting med os. Og så tror jeg, at vi tager noget læring med i håndtering af krise. Altså der er helt sikkert noget, vi kunne være blevet bedre til eller gjort anderledes. Det tror jeg også, vi tager med os. Og så tror jeg også, vi tager en fælles styrke, at vi gik igennem det her sammen. Vi klarede det. Altså det har jeg da i hvert fald. Hvis vi fortsætter i samme gear, som vi er i nu, så håber jeg, at jeg kan samle jak og sige, det har været benhårdt, og det har kostet, og det har haft nogle konsekvenser, men vi har klaret det her sammen. Det synes jeg er rigtig vigtigt at være tydelig på det også. Og det håber jeg, at vi styrker os på en eller anden måde. Ja. Anne-Christine, tusind tak, fordi at du vil give dine tanker om jagt i en krisetid, og forhåbentlig være en stor inspiration for dem, der ser med. Det var i hvert fald øjenåbnende for mig, og fedt at høre. Så tusind tak. Tak, fordi jeg måtte være med. Gerne. Hej. Nå, Dinesen. Hvad hæfter du dig ved, at den gode, søde Anne-Christina siger? Jamen, jeg hæfter mig ved, at jagt faktisk forsøger, ledergruppen forsøger at holde fast i de værdier, som jagt kender, og som de har repræsenteret historisk, som har været det her med at være tæt på borgerne, være tæt på mennesket, sætte mennesket først. Men også at hun siger, at den her personlige kommunikation, altså og at vi som ansatte kan se mennesket bag lederen, at hun oplever, at det er særlig vigtigt. Det hæfter jeg mig også ved og tænker over, hvor gode vi er til det, når vi kommunikerer ud til ansatte. Hvor gode er vi til at vise denne her menneskelighed, som er bag lederudtrykket og den tydelige kommunikation, som der også er brug for i krisetider. Ja, jeg synes jo, de holder fast i, det jeg egentlig hæfter mig ved, det er, at de holder også fast i nogle metoder. Altså, ledermøderne er åbne, de er stadig åbne. Den personlige kontakt var derinde, den holder de fast i. Og så laver hun jo de her små 2-minutters videoer, hvor hun sender nogle klare signaler, ligesom sætter rammen for, hvor er vi henne lige nu, hvor hun både anerkender det svære, men også fremsætter et håb. Og et eller andet sted, vi har jo snakket om det før, det der med at lave de her måske film, som vi har som et samlingspunkt eller sådan noget, det gør hun vel egentlig meget godt.
Ja, det synes jeg også, at hun gør rigtig godt, og nu har jeg set de her film, og de er meget enkle, og de har nogle tydelige budskaber, men de har også noget sjæl og noget af den ånd, som binder Jack sammen. Så det er stærkt at bruge det her videoformat, hvis man ellers er rolig. Vi skal huske, at hjernen har små spejlneuroner, som afkoder andre menneskers ansigtsudtryk og handlinger og spejler simpelthen de følelser og det, vi ser hos den anden. Så det kan lade sig gøre, når man ligesom Anne-Christine og hendes ledergruppe har en kapacitet og har en ro, der gør, at de kan fremstå sådan tydelige og afklaret i deres budskaber. Så det der videoformat, det kan noget, men jeg tror også, det har nogle begrænsninger, hvis man ikke er i stand til at kommunikere roligt, menneskeligt og med et stærkt overblik. Og så tænker jeg også bare over det her, som jeg møder, at de spørgsmål, jeg møder lige nu, handler meget om, hvad er det, vi skal tilbage til som organisation? Hvad er det for muligheder, der er frigivet nu? Og hvor meget kan vi dyrke dem i forhold til at skulle rumme og containe det, der har været svært? Så der er sådan et eller andet skisma eller en dobbelthed i både det frisatte, som Anne-Christine også taler om, med humoren og det positive og konstruktive, og så det, der er nødvendigt i krisetider, som er en form for bearbejdning af det, der har været eller er vanskeligt. Så der er en eller anden dobbelthed, og jeg oplever, at de på JAC også forsøger at rumme denne her dobbelthed og sætte den i øjnene, hvor de måske historisk har kunnet surfe på det her meget, meget stærke psykiske arbejdsmiljø. Men Louise, hvis du ser det psykiske arbejdsmiljø som en form for bølge, de kan surfe på, og den er under pres nu, hvad er det så for nogle ting, de sætter i spil, som gør, at det stadigvæk er en fortsat fordel? Jamen noget af det, som jeg oplever, at de gør, det er, at de hele tiden konsekvensberegner, hele tiden stopper op og går i meta og laver den her etiske refleksion, enten sammen med medarbejderne rundt om bordet, eller henter inspirationen udefra og spørger sig selv, er det, vi er i gang med lige nu, hvilke konsekvenser har det for borgere, for mennesker, for jak i det hele taget? Og den etiske refleksion er så afgørende og nødvendig lige nu, og den træder de aktivt ind i, for Anne-Christina taler om det som nye handlemuligheder og nye perspektiver på det, de gør. Så den metarefleksion på det, der vælges og det, der skal gøres, er overskudsagtigt. Ja, det var vel egentlig også det, vi så op for Randers Regnskov, at man sagde, at vores job, det er at gøre noget godt for verden, det er at formidle, så gør vi det på den her måde, ikke? Altså, så der var også den her overordnede tænkning, som ligesom tog afsæt i, hvad de skulle. Jeg synes, det er super spændende, ikke? Og jeg tror faktisk, at hvis man kigger på Randers Regnskov, vi kigger på JAC, og der er sikkert rigtig mange andre virksomheder, vi kan trække frem, så tror jeg faktisk, der er meget kriseledelseslæring at tage med derfra. Og måske ikke andet, så i hvert fald at sige, hvordan kan vi være forberedt på kriser i fremtiden? Jamen, det kan vi faktisk ved at have en kultur, som når modstand møder kulturen, jamen, så har den en måde at bevæge sig op i et meta og forholde sig til krisen på. Det synes jeg er super interessant. Og der er jo det her med, at vi kommer jo til at gå kriser i møde i fremtiden. Ulrik Beck har jo blandt andet skrevet om, at vi lever i et risikosamfund, hvor vores forbrug er lokalt, men kriserne rammer globalt på klima, miljø, sundhedskriser, og at vi vil se flere og flere kriser i fremtiden, som rammer bredt, og vi skal forberede os, og vi skal måske også genoverveje, hvilke værdier vi sætter højst, når vi driver forretning. Ja, præcis. Og det kunne man jo håbe på bliver et positivt afkast af den her frustrerende tid bag lukkede døre. Tusind tak, fordi du igen bidragede så smukt til vores kaffe, men det er jo en fornøjelse. Jeg har en bekymring i livet. Og den bekymring, den går på, at nu, det er ikke en bekymring af Mette Frederiksen, hun nu siger, at vi håber, vi kan åbne op efter påske, men bekymringen går på mennesket måske er ved at være lige så træt, som jeg er en gang imellem. Og at når vi nu møder muligheden for en påske og påskeferie, det kunne være godt lige at komme ud. Jeg kan være bange for, at vi måske går lidt længere og er lidt mere samlet, ikke helt står ved den linje, der er sagt sat. Så det kunne jeg godt tænke mig at lave et kaffemøde omkring.
Og det har, vil du være med? Jeg vil gerne være med, Michael. Det er godt, fordi så ringer jeg til dig i morgen tidlig. Altså virkelig tidligt. Og hvem har du så talt med, Michael? Jamen, bliver det sådan noget som, det bliver optimisten Henrik Mathiasen, det bliver stilhedsguruen, to modsætninger, ikke? Stilheds Bastian Overgaard, det bliver en Nanna Sorup, som er skideskarp på LinkedIn, og Giovanni Nis, som også er skarp på LinkedIn. Så det bliver dem, og nogle gode råd fra dem om, hvad skal vi egentlig gøre her i den her coronatid, og når vi nu lige pludselig ikke har vores fællesskab på arbejde, selvom det er online, men vi rent faktisk går i påskeferie, hvor vi ikke kan samles til påske. Hvad gør de? Hvad skal vi gøre? Hvad er gode idéer? Jeg regner også med. Du er god til at stille nogle væsentlige spørgsmål i denne her tid også, Michael, så det glæder jeg mig meget til. Og jeg regner med, Louise, at du har det absolut bedste råd til alle dem, der ser med i kaffemødet. Ikke for at lægge pres, men det regner jeg med. Jamen, det tror jeg ikke, du skal regne med, at jeg har. Jeg vil meget gerne byde ind, men jeg tror ikke, jeg er klogere end nogen som helst andre, men jeg vil Det gerne være med bedste i råd, det kommer fra dig. Kan du have en vidunderlig dag, og vi snakkes ved. dig. Ja, Hej. tak. Michael, hej.